For nogle år tilbage, der arbejdede jeg i en gårdbørnehave. Mandag morgen, det var den dag, hvor jeg skulle åbne. Det var også fint nok om sommeren, men om vinteren, så var det altid meget mørkt. Vi havde sådan en lille lampe uden for døren, men ofte så var den i stykker. Og så var der en morgen i december måned, der var den i stykker, og det var helt bælragende mørkt, da jeg kom. Og jeg fik mig famlet frem til låsen og fik også låst døren op. Da jeg kom ind i børnehaven, så havde jeg en fornemmelse af, at der var et andet menneske til stede, men det kunne jo næsten ikke passe, for døren havde været lukket, låst, og det var jo helt mørkt. Jeg fik lyset tændt, og jeg kunne dufte pebernødderne, som vi havde bagt om fredagen. Vi havde også pyntet op til jul. Og så hørte jeg en stemme, der sagde, nu tager jeg dig, nu ruller jeg dig, nu æder jeg dig. Og så blev jeg simpelthen så forskrækket i hjertet, og ved at flyve helt op i halsen på mig, og jeg var lige ved at løbe ud af døren. Men så tænkte jeg på, at jeg skulle jo have børnehaven åbnet, og lige om lidt så stod der jo børn, der skulle passes. Jeg gik ind og slog alarmen fra og fik tændt noget mere lys. Og lige da jeg havde fået tændt lyset på kontoret, så sagde stemmen igen, nu tager jeg dig, nu ruller jeg dig, nu æder jeg dig. Og så kunne jeg næsten ikke mere. Benene de rystede under mig. Men jeg havde hørt, at stemmen kom ude fra bryggers i dag. Det var derude, hvor vi havde vaskemaskiner og tørreskab. Og jeg tog mod til mig og gik derud. Og da jeg kom derud, så hørte jeg stemmen igen, der sagde, nu tager jeg dig, nu ruller jeg dig, nu æder jeg dig. Det kom hen fra tørreskabet. Og jeg samlede alt mit mod, og så gik jeg derhen med raske skridt, åbnede døren eller lågen til tørreskabet, og derinde, der sad en af mine kollegaer, Eivind. Han sad helt sammenkrøbet, og så sad han sådan her, nu tager jeg dig, nu ruller jeg dig, nu æder jeg dig.